Nu skal vi derud og spille igen. Det gør du! Gerne. Ja, det vil jeg så åbenbart. Helvede har dig! Det var så ikke meningen. Skæver. Ja, okay. Ja, det er flot. Det skal du jo gøre, så kan du ikke skille Nej, det var jo bare ikke flot. Der er blevet sagt i går til mig, at jeg havde et godt hold. Ja. Godt, Michael. Igen, Michael. Ja, det var ellers Bare skyd Anders. rigtig. Prøv Bare at skyd finde bare Anders' kugle væk. Nej, jeg skyder Anders' kugle væk. Nu skal du min kugle, så er det din egen skyld, hvis du Så skyder du ham bare væk. Nu ved jeg, hvorfor I aldrig har nogen kugler tilbage. Åh, for vi bare skal spille mod turen. Det var heller ikke med vilje, det var faktisk det modsatte. For helvede! Den er da god. Nu skal vi lige have på video det der. Det fik jeg på video. Det kommer i stolen. Jeg har aldrig bare sagt det. Ej, det er ujævn bane. Ja! Nej, du skal ikke give banen skylden. Nej, jeg synes, banen er meget Jeg synes god. faktisk, banen er helt som den skal være. Det synes jeg ikke! Jeg har optaget hele den her kamp. Oliver, til Middelfart med den, kom. Han er allerede i Middelfart. Nå, så Fredericia. Det gør han da. Nej! Tak, Oliver! Men det er stadig også, ikke? Jo. Tak, Oliver. Nu får jeg ikke selv kunne. Kan du skyde de andre væk, hva'? Jeg synes ikke, det er fair. Anders, det går altid over dine kugler. En gang, det er sådan, inden når jeg gør noget godt, så er der en af jer, der pærer mig væk. Og vi vil da på hold sammen. Nu er du upopulær, Oliver. Anders, det er din teammate, der skyder dig væk. Pelt! Den var jo ude, den der. Over jorden der, var.